Jeg tror, at folk får en vidunderlig aften, hvor de også får noget indblik i, hvad den her sag den er. Altså, det er jo ikke kun underholdning og mad. Der bliver jo også fortalt om, hvordan pengene bliver brugt. Og det synes jeg er rigtig fint. Det er altid rigtig fint at vide, hvor noget ender henne, og det får ens hjerte til at vokse omkring sagen. Altså, jeg synes, Lisbeth Johansen, hun er jo fantastisk, alt det arbejde, hun laver. Så det er først og fremmest hovedmålet, ikke? At man støtter det, og så er det også at have en dejlig aften. Rigtig hjertelig velkommen i aften til Little Big Hills velgørenhedsgalla. Så jeg glæder mig til auktionen går i gang. Jeg glæder mig til at mærke den her velvillighed fra alle de mennesker, der er her. Og jeg kan allerede mærke ved mit bord, at der er mange, der glæder sig til at også kunne få lov til at give. Grunden til, at jeg støtter Little Big Help, er, at det er den mest nærværende velgørenhed, som jeg har været i kontakt med. Jeg er her også, fordi jeg er dybt imponeret over, hvad Little Big Help er i dag. Jeg synes, det har været enormt sjovt og også meget bevægende. Og det er det fede ved den her aften, det er, at man kan blande alvor og nødvendigheden af at lave indsamlingen med, at vi også har en hyggelig aften. I er sgu ikke lige mit normale publikum. Jeg synes, det er et fantastisk arrangement. Jeg synes, det er enestående, som Lisbeth formår at samle folk omkring sig. Jeg synes, resultatet er rigtig flot. At få 1 million, eller over 1 million, det er utrolig mange penge. Det man ved, at hver krone, det der er en krone herhjemme, er jo 30-40 kroner dernede. Det er en enorm effekt, de der penge har. Det er en sindssygt vigtig aften for Little Big Help, og jeg er så taknemmelig for alle dem, der er kommet her i aften og støttet. Jeg er også glad for, at vi kan være her på Hilton, som er en kæmpe samarbejdspartner til os. Det er så vigtigt for vores projekter, at vi får en masse penge samlet ind her i aften, og det gør vi, så tusind tak. Det er meget, meget, meget flot. I never felt like this before. She took me closer.